Og velkommen til Purple Reviews, jeg hedder Rasmus her. I dag skal vi smage på en juice fra Sød, og det er den, der hedder Black Roots. Der står om den, at det er en mild, frisk og sød lakridsblanding, der indeholder Søds egne ekstrakter. Ja, fra naturlige lakridsrødder. Måske den mest autentiske lakridssmag, du nogensinde får fingrene i. Ja, yeah. Så de har simpelthen selv udvundet den her lakridssmag. Spændende. Det er en premix. Det vil sige, at når den er færdig, så har du 60 ml i sådan en flaske her. Du får den her, og så får du 2x10 ml base, blander op i og ryster, og så er den klar. Så den her, den har stået i lige omkring en dag. Fordi at, det synes jeg lige, den skulle prøve. Jeg har smagt en, der havde stået noget længere tid, og så lige se, hvordan den bliver, når den har fået lov til at stå lidt tid. Og oven i det, så kan I faktisk også få lov til at komme til at smage den her, for jeg har fået sådan en ekstra en her af Niels inden for Sød af. Så den kommer der en lille giveaway på, men det bliver kun inde på purplereviews.dk på Facebook. Den bliver lagt op derinde. Så der kommer en video efterfølgende, det her review her på den. Men den kan man gå ind og vinde derinde. Man skal følge med ind på purplereviews.dk, så kommer det op derinde på Facebook. Godt. Så tror jeg, vi var hele vejen igennem. Lad os smage på den og springe ud i det. Jeg har sat en fume op med mesh, single coil, landet på 0,68 ohm og 24 watt. Det er kludelig. Så lad os smage på Black Roots. Det er mange år siden, at jeg har dampet lakrids fast, hvor jeg kun dampede lakridssmag. Den her, den kunne godt vinde mig over. Jeg kan ikke huske, at jeg har smagt en så ren, autentisk, sød lakridssmag før. Den er ganske enkelt fantastisk, den her. Den er godt nok god. Sød engelsk lakrids. Ikke sød, det er en blød sød, det er bare en skide god lakridssmag, det her. Ganske enkelt, den smager fremragende. Andet kan jeg ikke sige om. Det er måske den mest autentiske lakridssmag, du nogensinde får fingrene i. Det vil jeg godt støtte 100% op om. Den er ganske enkelt genial, den her juice her. Lad os springe videre. Jeg har sat en Spike Kleitop med dual coil. Landet på 0,5, men er til A-del. Skal også siges med 0,5 ohm, 38 watt. Lad os lige prøve den på tanken. Den er ganske enkelt fantastisk. Jeg har fået at vide, at når den har fået lov til, den har kun lige stået en dag, som den står her, med, hvor der er kommet 20 ml base op i den her. Når den får lov til at stå lidt mere tid og få lidt luft, og lige bliver, så skulle den blive lidt mere rund, lidt mere blød rundt i smagen, med lakridssmagen. Men den her nu, den smager stadigvæk pragtfuldt, ganske enkelt. Det er man får den fulde lakridssmag. Der er ikke noget med, at så daler den lidt, og så kommer der lidt mærkelig syntetisk smag eller sådan noget. Det er fuld lakridssmag. Hele vejen igennem er en lækker, sødlig. Jeg får for mit blik, når man ser sådan en eller anden film eller et eller andet i fjerneren, hvor man ser det her bløde lakrids, der hænger ud og bliver lavet, og sådan en sirup lakridsagtigt. Præcis sådan. Det er nok sådan. Det er det blik, eller det er det, jeg ser, når jeg smager den her. Sådan en blød, lækker, mørk lakridssmag. Gør det mening? Smager simpelthen så godt.
Og jeg er normalt ikke til lakrids. Den her, den kan jeg saftsus mig godt lide. Det tror jeg ikke, jeg kan. Har lagt skyld på i hvert fald. Nå, lad os springe videre. Jeg har sat en Double Vision op med dual coil. Lander på 0,28 ohm. Og vi prøver den på 75 watt. Får lige lidt mere skarphed i lakridssmagen til sidst. En lille smule mere, når den får noget varme. Men til gengæld går bunden også hen på den i smagen og bliver lidt mere sød. Så det bliver sådan lidt mere skarp, lidt mere sød lakrids, når den får noget varme. Men lad os lige skrue den lidt højere op. Se hvad vi lander på. 95 watts. Hold da fest. Så bliver der også tåget hængende. Sådan. Lad os se. 95 watts. Det er det samme med de 75. Den får en lille smule mere skarphed til sidst, men til gengæld så bliver bunden af den også lidt mere sød. Så de opvejer sådan lidt hinanden. Men til dags dato nok den bedste lakridssmag, jeg har smagt. Rene lakridssmag. Ja, den er fantastisk en lakridsjuice, så det er at være fuldstændig vildt. At man til lakridssmag, så skal man prøve den her. Mere kan jeg. Det vil jeg anbefale i hvert fald. Jeg synes, saftsus, man skal give den her en chance. Og selvom man ikke er til lakrids, man har dampet lakrids en gang, og godt en gang imellem, godt kan måske dampe lidt lakrids eller sådan noget. Prøv den her. Jeg er jo rigtig meget til kostarts, og har også dampet noget med lakrids, kostarts og sådan noget. Den her er ikke den her blødhed og cremighed, men den har en sødme og en dybde stadigvæk, men bare er ren lakrids. Ren, god lakridssmag. Genial. Ganske enkelt. Den er saftsusme god. Og jeg kan næsten, altså hvis den bliver mere blød og mere rund og mere lækker, når den har fået lov til at stå en 14 dage, 3 uger eller et eller andet, ja, så kan det kun blive bedre. Men den smager saftsusme også godt af, at bare lige kun har stået en dag, og lige blevet blandet op, og så bare i dripperen. Lækker lakrids smag. Så er man til det, så skal man altså prøve den her fra sød af, der hedder Black Roots. Lækker, lækker, lækker juice. Og man kan jo så også vinde en, så der har man også chancen for at kunne smage den også, hvis det er. Men det kommer der en video på et tidspunkt, en giveaway. Og som sagt bliver det kun inde på pearlreviews.dk på Facebook, at den kommer op. Konkurrencen, selve konkurrencen. Videoen kommer op på YouTube og diverse, men konkurrencen kommer til at foregå inde på Facebook. Så skulle det være på plads. Men jeg lægger noget link til Black Roots, ellers så kan man hente den ud i Kaffe og Damp. Der står Niels og Jesper ud. Super søde mennesker. Der har de den i hvert fald. Og Dedafo skal være som medlem af. Jeg lægger også noget link til Søds hjemmeside. Eller deres Facebook. Hans Facebook-side. Så skal vi huske, at Dedafo skal være som medlem af. Så har der så Purple Reviews på Instagram og på Facebook. Og på Facebook, der skal I jo være med. Eller kom ind og join med derinde, hvis I vil have chancen for at vinde sådan en gang Black Roots. Yes! Ja, men så var vi vist det hele igennem, tror jeg. Men alt i alt nok til dags dato den mest lækre, autentiske lakrids juice, jeg nogensinde har dampet. Til dags dato, som jeg nogensinde har dampet. Det er den bedste lakridsjuice, jeg til dags dato har smagt. Ganske enkelt. Ja. Jeg slutter den af. Og blot sige, ha' det rigtig godt derude. Og op med.